Hej. Nu er jeg jo ikke den store taler, vil jeg gerne lige indrømme. Men jeg synes alligevel, jeg vil gøre mit for at fortælle mine 2 kæreste venner, hvor glad jeg er på jeres vegne. Så kære familie og venner, og ja, jeg betragter hver en af jer som min ven og min familie. For hvad der er Max og Lenes familie, er min familie. Det har altid været sådan, at det, der har været deres, har været mit, og vice versa. Og det har jo ikke altid været en fordel i bylivet. Ja, men nu står vi sgu her. Faktisk, hvor vi altid har været. Vi er jo vokset op her sammen. Vi er uddannet os sammen. Vi lever her sammen. Men en ting har ændret sig. I 2 skal giftes. Og I kan ikke begribe, hvor lykkelig jeg er på jeres vegne. Til jer, der ikke ved det, har vi 3 jo altid været sammen. Altid. Bedste venner fra første gang vi mødtes. Det er fantastisk. Kan I huske dengang vi puttede bananer i min sure nabos udstødningsgør? Han blev vred, hva'? Ja. Nå, men den her handle... undskyld mig. Jeg er lidt nervøs, så mange mennesker. Men den her tale skal ikke handle om min sure nabo, men om jer 2. Og nu har I efterhånden været sammen i en del år. 8, tror jeg. Det er mange år. Folk har tvivlet på jer igennem lang tid. Men jeg kunne ikke se 2 være mere passende og fantastiske for hinanden som I er. Jeg har aldrig tvivlet på jer. I har bevist, at I kunne klare den sammen, og det vil I altid komme til. Og jeg vil sige, jeg har min ret, såvel som min pligt at fortælle folk, som nok den tætteste på jer begge 2, at I er fantastiske. Sammen og individuelt, men specielt sammen. Ja. Jamen, jeg bliver næsten lidt rørt af at stå her og skulle... For helvede, jeg elsker jo begge 2 så højt. Og... Jamen... Nej, undskyld, jeg skal lige fokusere. Lene, vi har jo så ofte snakket sammen. Om den hvide prins. På den sorte prinsen på den hvide hest. Og du har fundet din. Og du har fundet din at være prinsesse for. I 2 har overbevist mig om, at kærlighed eksisterer. Og hvis kærlighed var en side på Facebook, havde jeg 100% liket den nu. I 2 viser, at der er en fremtid. Max og Lene, tak for de sidste mange år, og skål for de næste mange. Mamma.